Jo alle sammen, der er hun her, og i dag så vil jeg gerne lave en unboxing video, hvor at jeg har været med til en konkurrence, som Tre Gange Rød og Tankerskud har lavet sammen med nogle andre. Der er et link nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil tjekke deres video ud, fordi at personligt så kan jeg rigtig godt lide Dungeons and Dragons, som er en pen og papir rollespil, og det synes jeg er mega fedt, og jeg har været med til en del af dem, og jeg synes personligt, at det er rigtig sjovt at ligesom lave et karakter, og ligesom et RPG-spil, hvor man laver en karakter, og så skal man ligesom sige, hvad personen gør, og sådan noget der. Så det er det, som Tankeskud og Tre Gange Rød og de andre, de havde lavet en kampagne, hvor at man kan se, hvad de har lavet. Så igen, tjek deres video ned i beskrivelsen, hvis I er interesseret i at se, hvordan det fungerer. Men lad os starte med den her. I kan se, jeg har vundet en giveaway, hvor der står, at jeg har fået en Dungeons & Dragons starter set, som man kan se her. Og lad mig lige prøve at vise, hvad der er i sådan en. Så sådan der. Så det jeg får, det er et, hvad det hedder, sæt af terninger. Nu står der Made in China, det er fair nok. Og så kan jeg se, der er en beholder eller en kasse med forskellige ting i. Hvis jeg lige kan få den op. Så hvis vi lige lægger den her på siden, sådan der. Så det kan, jeg kan se her, at vi har fået en hel masse karakterark. Så jeg kan se her, der står for eksempel Cleric, Soldier, Hill Dwarf, Natural Good, alt sådan der, så kan man se her, hvad der står her. Det er karakterbladet, altså det er alt, hvad omkring din karakter handler om. Og om bag på den, hvis man gør sådan her, så kan man se, hvad humans de er. Det står der, ja, nej, måske dwarves, sorry. Der står omkring dwarves og hvad clerics de gør og alt sådan der, så står der også omkring anden level, hvordan man får levels og altså hvordan det fungerer. Og så står der også en hel masse andre, der står en fighter, noble, human, neutral, lawful, neutral for eksempel. Man kan se her. Så det er nogle helt forskellige typer karakterblade, man får. Og det, hvad er det jeg har resten, det er ja, human, fighter, en noble. Hvad det næste, det er rogue, criminal, lightfoot, halfling, neutral. Hvorfor er det så neutral? Okay, lawful, good. Human fighter, wizard, high elf, acolyte. Og alle de her ting her, det står jo om bag af karakterarket. Det er mega fedt. Så hvis vi tager til det næste del. Det er en starter set rulebook, som I kan se her. Og inde i den, der er det, at de forskellige, hvad der hedder, beskrivelser af, hvordan man, hvordan man laver combat, altså hvordan man laver angreb, og hvordan man forsvarer sig, hvordan man tager ud og rejser, og også hvordan man kaster magiske genstande og spells og alt sådan noget, og hvordan man spiller generelt. Så det står der omkring i den her bog her. Og det næste, det er, det står der her, Lost Mine of Phandelver. Det er en kampagnebog, kan jeg forestille mig. Ja, det tror jeg, det er. Interessant. Det er, jeg kan se her, hvordan det ser ud. Og der står der også noget omkring, hvad noget, der hedder, hvordan en kampagne fungerer. Der står der her, yeah, running the adventure, hvordan goblin arrows, og sådan noget der. Der står, hvordan NPC'erne er, og sådan noget. Så det her, det er en rigtig godt startersæt, fordi at det netop viser, hvordan man laver en kampagne. Og hvad står der her? Det næste, det er en encounters. Det er nok en encounter, hvad der hedder det, cheat sheet, en template, som I kan se her. Og så står der her, what did you do last night? Det er sådan en reklame for Dungeons & Dragons, tror jeg. Det er en del encounters. Build your character and play at a store near you. Så det kan man se, hvordan det ser ud der. Så det synes jeg er rigtig fedt, det her. Det er jeg rigtig glad for, at noget jeg fik. Og jeg håber, at I alle sammen er interesseret i at lave noget Dungeons & Dragons, fordi det synes jeg personligt selv er mega fedt, eller generelt rollespil. Jeg er personligt fan af det, jeg har selv spillet det før i tiden, og jeg spiller det stadigvæk faktisk sammen med nogle andre. Så jeg vil gerne sige tak til Tre Gange Rød og Tankeskud og alle de andre, som har været med til at lave en giveaway der. Igen, der kommer link ned i beskrivelsen til dem, og man kan vel godt sige, at det her er en form for halvsponsorering af, hvad hedder det, et Dragon's Lair, men ikke fordi, at jeg er blevet sponsoreret af dem.
Men uanset hvad, så vil jeg sige tak til Dragon's Lair for ligesom at sende det ud til mig. Rigtig mange tak for det. Og jeg håber, at I var glade for den her video. Og jeg håber, at I vil se mine andre videoer. Og vi ses til næste gang. Peace!